Tak for det. To korte spørgsmål. Et til Mr. Barnier. Jeg er glad for at høre og få bekræftet, at der kommer lovforslag på hver enkelt af de 12 områder inden nytår. Det hilser jeg med stor glæde. Man kunne have sin tvivl, men det lader til at være i orden, og det er dejligt. Et enkelt opfølgende spørgsmål til det. Spørgsmålet om copyrights, spørgsmålet om collecting societies. Har de en mere eksakt dato på, hvornår vi kan forvente, at der kommer noget der? Der er et betydeligt pres på i øjeblikket for at få et initiativ frem på bordet. Jeg vil bare have bekræftet, at det også kommer før nytår. Til Madame Kroos, et spørgsmål om roaming. Det er jo kommet frem for nylig, at priserne, de omkostninger, som industrien har ved roaming, er endog meget, meget, meget små. Vi taler om 1 euro per gigabit. Og i den forbindelse vil jeg høre, om kommissæren og hendes kabinet måske overvejer at, eller genovervejer det niveau, man har lagt for de priser, det prisloft, som man har meldt ud, om det ovenikøbet kunne blive lavere endnu, for det vil vi i hvert fald hilse med glæde. Commissioner Barnier and then Commissioner Kroes. Først herr Barnier. Ja tak, fru formand. Ja, det er et emne, som jo er meget følsomt, som det med ophavsrettigheder. Og vi skal sørge for juridiske rammer for disse rettigheder, og jeg håber, at vi vil kunne fremlægge dem i første halvdel af 2012, altså om et par måneder. Vi ønsker at få mere transparens, bedre styring af disse kollektive selskaber. Og endvidere nogle rammer, som gør det lettere at forvalte musikrettigheder online. Jeg kan godt forstå, at de er bekymret over, at det tager tid, at de er bekymret over den tid, det tager, men det er jo et alvorligt spørgsmål, et stort spørgsmål. Og jeg ønsker at fremsætte et omfattende ansvarligt forslag i direktiv med to afdelinger. Et horisontalt med transparens og styring, som skal anvendes, når vi drejer sig om alle kollektivselskaber i Europa. Og endvidere nogle specifikke opgaver, når det drejer sig om musik online. På den måde vil vi kunne dække alle områder, hvor vi i øvrigt medtager flere af de områder, som de selv har nævnt. Men det er den tid, vi har haft brug for et vist stykke tid, og vi har stadig brug for lidt mere tid for at få noget, der virkelig er sammenhængende og effektivt.